Metropolis er en sommersæson, hvor vi inviterer kunstnere med deres værker, som har noget at fortælle omkring byen. Byen er vores scener, vores teaterrum, vores legeplads. Vi kommer med nogle værker, som er ofte internationalt, som er tværæstetisk på kanten af scenekunsten, værker, som er en relevans. Vi er gået fra at være en festival til at være en platform, og det vi mener med en platform, det er ikke alene, at det er offentlige aktiviteter i byens rum, kunstaktiviteter, performance, alt muligt, men også, at det er en vidensplatform, og også, at det er et sted, hvor vi udvikler projekter sammen med lokale borgere og andre. Altså en mere inkluderende tankegang omkring at få folk til at ligesom reflektere over deres egen by, kan man sige. Ja, med 100% København fra Rimini Protokol, så havde vi jo 100 borgere, som statistisk repræsenterer København, som er faktisk et levende København, som bliver sat på Det Kongelige Teaters scene. Så der er vi i en anden grøft, hvor vi finder de der 100 borgere og placerer dem ind i et teaterrum. Ja, det er sådan, kan man sige, tre slags publikummer. Altså det er den, som er interesseret, som ved, hvad der foregår og kommer, som ved det på forhånd. Så er det dem, der ligesom følger med, stopper op og hænger ved. Og så kommer lige pludselig folk bare strømmende til, lytter, er stille, læser, bliver fascineret, snakker sammen. Med Jay Pater, så starter vi måske til den vandring med 50 mennesker, og vi endte med 400 mennesker på vores fruplads. Så er det dem, man forstyrrer, og som ser det som et øjeblik. Hvornår er folk publikum, og hvornår er de borgere? Og hvornår er de folk, der køber ind? Og hvornår er de folk, der sidder og nyder en kaffe? Og hvornår er de faktisk et publikum? Og vi forsøger at lave tingene ikke alene der, hvor folk samles normalt på de store torve og pladser, men også de steder måske, hvor folk ikke kommer normalt. Ja. For eksempel projektet Europolis, som egentlig er en flytbar, oppuslig, gennemsigtig struktur. Og ved at arbejde med det i 8-9 forskellige rum, peger vi på, hvad man egentlig kunne forestille sig, det kunne være i disse steder. Så det er også en del af en kommentar til byens potentielle udvikling. At tage skridtet ud i det offentlige rum, er også, kan man sige, et tanke omkring, at kunsten må gerne være lidt mere demokratisk. At byde noget for alle, og alle er velkommen, uanset om de kigger på det værk i 10 sekunder, eller de følger med i 3 timer.